Jeg synes, det er rigtig fint, at der sker noget uventet og noget nyt. Og jeg synes, det virker som om, at det vækker folks opmærksomhed eller nysgerrighed rigtig meget. Vi er jo en gruppe i lokaludvalget, en torvegruppe, der har arbejdet længe for at gøre torvet grønnere og rarere. Og vi har sådan tænkt mere langsigtede planer, og det her er jo ligesom bare en engangsevent. Men det har jo vist sig at være ret fedt, fordi folk kommer og er glade og spørger og får noget at vide. Så det er sådan en øjenåbner for, at det her torv kunne altså godt være lidt rart at være på. Forskellen er jo faktisk, at der er blevet lavet en oase lige midt i rummet, hvor folk plejer at gå forbi hinanden og tit uden at se hinanden. Jeg synes faktisk også, det gør noget ved det sociale, at lige præcis Christianshavns Torv er et sted, hvor folk skal hen til metroen. Og der er mange forskellige mennesker, der er her, som tit ikke sanser hinanden. Jeg lægger tit mærke til, at de forretningsfolk, der skal over til Nordea eller over i Udenrigsministeriet, de bemærker ikke de måske mere skæve eksistenser, som også er på torvet. Altså det er som om, de går forbi hinanden. Og det, at man så har lavet en grøn plet, det gør jo, at man samles om, at man bliver tvunget til lige at stoppe op og se stedet som noget andet, end bare et torv, man går over. Jeg synes, det er pragtfuldt, og jeg synes, at det giver jo stof til eftertanke, hvis man sørger for at få informationerne rundt omkring.